firkanter, og sådan en maske, den er plus, sådan en er minus, og så er der neutralt i midten. Det er stadigvæk standard. Der er nogle afvekslinger på det her, der kan man sige nogle forandringer på det her, men det er sådan nogenlunde det, der skal kortlægges først. Så har vi et andet gitre, vi kalder køjegitret, og det er et, der går den her vej, diagonal på nord og syd. Det er flytbart alt efter, hvad vi bygger, og det regnede vi ikke for farligt indtil 1965. I dag der er det mest ustabile, vi har. Med al den elektromagnetisme, al den mikrobølger og alt det, vi har gang i her, der begynder det her at pulsere ustabilt mange steder. Og hvis vi har et hus, der er lidt plads her på tavlen, og det her kommer udefra, så retter det sig ind efter hjørner på huse med støbt undergrund. Så huse med mange hjørner og kanapper på, kan have flere af de her gitre. Så når de nu er blevet ustabile i dag, så skal vi nøje kortlægge dem her. Og alt det har en betydning for os. Vi kan også lige sige, vandår under jorden, hvis vi siger meget fortegnet, vi står heroppe på jordoverfladen, og så nede under jorden ind til 100 meters dybde, der er vandover under jorden, der krydser og stiger og falder alle efter sedimenterne i jorden. De har en stråling, jordens energifelt, strålingen herfra, den rammer vandet, og så spejler det sig ligesom en prisme, tror jeg i hvert fald, for det laver 4 linjer. I Schweiz, der måler man de her linjer, og så borer man efter det. Men de skal kortlægges, og så er der en plus og en minus der også. Så det her kombineret med hinanden, det skaber nogle problemer visse steder. Og så kan man så sige, hvad har det betydning for os? Det har det betydning for os, at vi i vores dagligdag bliver opladet. Vi bliver vitaliseret i at bevæge os rundt på det her gitter. Vi ved faktisk, at de første kosmonauter, vi sendte ud i verdensrummet, de kom tilbage fuldstændig ødelagte. Indtil russerne fandt ud af, at det var jordens energifelt, de ikke kunne, at de manglede. Så man fandt så ud af at lave det kunstigt deres dragter med magneter. Og jeg ved, at inden for forsvaret på et tidspunkt i 60'erne, der var jeg med til at lave nogle rum, som ikke kunne aflyttes. Og der sad folk så og arbejdede. Men da vi fjernede jordens energifelt, måtte vi ud og fjerne udstyret igen, for de kunne ikke holde ud at være der. Efter en 7-8 timer, der blev de svimle, de mistede balancen, de fik ondt i maven, og de kunne simpelthen ikke holde ud og undvære det her energifelt. Så alt levende her på jorden, det er bygget til jordens energifelt. Og som sagt, vi bliver vitaliseret i at bevæge os rundt i vores dagligdag. Vi behøver ikke at kondiløbe, vi kan bare gå. Men om natten, så skal vi sove et sted, hvor vi sover i ro. Vi kan sove på de her linjer, det giver ikke noget problem. Men sådan et sted, det er ikke et ønskværdigt sted at lægge sig til at sove. Og vi har vores instinkter, og instinkter, det kan I forestille jer, det er vores fornemmelse for, her er godt at være, her kan jeg godt lide, det er min plads, og sådan noget. Der vælger vi så vores huse også ud fra de der ting. Men altså, man må sige, at vi vælger jo mange gange huse her i landet efter udsigten og efter vejbeliggenheden og alt sådan noget. Og så kommer vi til allersidst ind til soveværelset, så siger vi, her er der altså dårligt at være. Og så maler vi det i en ny farve. Og så smider vi os måske ned på sådan noget. Og så om natten, så begynder vi at få nogle problemer. Og problemet er, at når vi ligger sådan nogle steder, så er vores mad og vores væske i løbet af dagen, det bliver lavet om til ioner. Det er jo ikke en leverpostejmad, vi får ud i musklen. Det er jo lavet om via tyktarmen og tyndtarmen til små ioner, som går i blodbanerne. Så via transmitterceller bliver transporteret rundt. Og så har vi jo de døde celler, der bliver returneret, og de gode bliver sat ud på plads, hvor vi har brug for det. Og vi er som mennesker, vi er jo genskabt på mindre end 7 år, så er alle vores celler skiftet. Og når vi ser os selv i spejlet, så vil nogen af os sige, Gud fader bevares, det er et fantastisk arbejde, de har lavet på 7 år, ikke? Eller mindre har vi jo hørt nu efterhånden, ikke? Men alt det sker om natten. Så derfor så må der ikke være nogen forstyrrelser om natten. Ingen elektromagnetiske forstyrrelser, eller ingen jordstrålingsmæssige forstyrrelser. Fordi vi skal have ro til, den proces skal køre. Og det er de der 6 timers remsøvn eller mere, vi skal have hver nat. Ikke? Og hvis vi vil tilført energi for sådan nogle steder for eksempel, så oplever vi, at vi sover let, uroligt og småvågner mange gange i løbet af natten. Og det er den første indikator for, at der er et eller andet, der ikke er rigtigt. Og så er vi, hvis vi er uheldige, vi er lidt oppe i alderen, så siger man, det er fordi du er blevet ældre. Ikke? Så får du noget sovemedicin eller sådan lignende. Men det hjælper jo altså ikke rigtig på processen, fordi ved at ligge og vende og dreje sig og få tilført energi, så er nogle bestemte mineraler, der bliver misforstået. Det er jodkrom og selen, der bliver lavet om til strontium 90, cesium 135, 137. Og det gør det også ved radioaktiv stråling. Jeg tror, vi skal... Så vi kan blive ved lidt endnu, men altså okay. Jeg tror, vi skal sætte der igen, fordi vi skal lige have et par stykker ting snakket færdigt.
Og det er altså afskærmningen, jeg synes er vigtigt for folk at vide. Vi bevæger os i et hav af stråler, og vi skal se at finde ud af at få de dårlige væk, og så finde ud af at bruge de gode, om jeg så må sige. Hvad råder du folk til, når de har problemer med for eksempel jordstråler, eller massiv påvirkning af højspændingsledninger osv.? Altså, for det er en sikker gang, så vil jeg sige, med strålingen som sådan, når det er på sengelejet om natten, eller siddepladsen, flyt fra det. Det synes jeg er nummer 1, hvis det kan lade sig gøre. Men ud fra det, så har jeg jo ødelagt mange indbygget skabe i det her land, og mange vinkelstuer. Ikke fordi, hvis man virkelig sover de rigtige steder. Men jeg sætter hus i balance med kampestenen, ligesom man gjorde i meget gamle dage. Det opdagede jeg ved at gå og måle på kæmpehøje og sådan nogle ting. Og det har jeg store resultater med, for eksempel med store grisebesætninger, der lider meget af halebideri og sådan nogle ting. Det stopper aldeles omgående. Og når vi sætter dem i balance med kampsten, så ligger grisene ned og sover i flere dage bagefter. Så de er faktisk meget udmattede, og det er direkte at se på dem, at det stopper. Og selv halebiderier, der hvor de er i gang, stopper flere steder. Så der kan vi jo se det, uden at de, som en sagde til mig, at det havde lykkes mig at hypnotisere 12.000 gris. Altså, tak for det, ikke? Ja. Men altså, vi kan beskytte os på flere måder. Der er for eksempel den, som jeg ved, du har om halsen, som man kan beskytte sig med. Det hedder en Q-link. Q-link. Og det kan man altså finde frem til at kigge på internettet. Der er også videnskabelige undersøgelser, der viser, at det gør, at hvis man bliver udsat for stråling af forskellige art, så vil den her kunne genoprette inde i kroppen de normale vibrationer. Jeg tror personligt, at den smadrer de kurrente bølger. Ja, de sammenhængende bølger. Så vil vores eget system gå i gang igen med at fælde sin balancepunkt. Det kan du se. Altså sådan et eller andet den retning der, fordi hver gang, at vi har brudt det her felt, som generer os, levende organismer, så kan vi se, så sker der en ændring. Det samme med frugttræer. Vi har alle levende, er afhængige eller vil gerne være uafhængige af de her ting. Og for mig, altså, jeg har jo slæbt rundt på mange 100 tons kampesten gennem tiderne. Det gør jeg jo ikke bare, fordi jeg synes, det er sjovt. Men man kan købe mange fantastiske instrumenter på markedet mod jordstråling. Generelt for dem er, at de virker ikke. Der er lavet meget plat. Der er mange, kan man sige, der har haft god fantasi til at lave apparater med lysende lamper osv. I nogle fås vedkommende, så er det nogle tyske, de virker, men skal vedligeholdes, og de skal stilles nøjagtigt, og det er meget besværligt. Så synes jeg bedre om at få huset sat i balance med kampsten, eller i det hele taget sørge for at flytte sig efter det. Sammen med elektromagnetisme, med EDB-anlæg og sådan nogle ting. Det er, tage hensyn til det, lad hardware komme væk fra lad de store elektromagnetiske enheder være lidt på afstand. De nye skærme, vi har fået, fladskærmene, har meget mindre strålingsfelt end de gamle skærme. Højspændingsledninger, der er ikke andet at gøre. Enten få fat i noget dynamit og sprænge dem væk, eller flytte sig lidt fra det. Altså, vi kan ikke... Altså, elværkerne er ikke det sted, de burde være her i landet. De bruger ikke... Altså, det for eksempel russisk forskning, at stærkstrømsreglementet fra 1970 indførte 1 meter per 1000 volt i afstand til ledninger. Så vores største ledninger herovre i Jylland, der vil det være over 400 meter til hver side fra ledningerne. Det kan vi slet ikke acceptere. Nej, det er ikke godt. Det er det altså ikke. Men jeg vil opfordre folk til at åbne sig for det, vi har snakket om, og simpelthen også få læst noget om det. Og der findes jo en række rigtig gode bøger, som er skrevet på fornuftigt videnskabeligt grundlag, om de her elektromagnetiske påvirkninger, vi er udsat for. Jeg har et par stykker på engelsk her. Den ene hedder The Invisible Disease, og den er faktisk skrevet af en svensker, der hedder Gunni Bjørstrøm. Og man kan sikkert også købe den på svensk. Og den anden, det er den elektromedicinens store gamle mand, som hedder Robert E. Becker. Han er fantastisk. Ja, han er virkelig fantastisk. Den her Cross Currents, der kan man så læse om, hvad man bliver udsat for, og hvad man kan gøre ved det. Og der er også en bog på dansk, som godt nok ikke er i handel længere. Den hedder Helbredelsens Grunde, og er skrevet af en nordmand, der hedder Wilhelm Schelderup. Ja. Den er også rigtig god, selvom den er flere år gammel. Han har virkelig fattet, hvad det hele drejede sig om. Han har jo også skrevet Elektromagnetisme og livet. Ja, det er rigtigt. Og det er en fantastisk bog om russisk forskning, hvor man kan få en masse gode hænk på. Og det problem er bare, at man bliver næsten desperat, når man har læst den, og hvad man bliver udsat for.
som man ikke kan gøre noget mod. Ja, men man kan jo heldigvis gøre en hel del, og det er jo så det, man skal, og så fjerne sig fra det, der er alt for slemt, ikke? Jo. Men du skal have tusind tak, fordi du kom i dag, Niels. Tak for det. Selv tak. Og jeg vil gerne lige nævne til sidst din hjemmeside, der hedder www.jordstråling.com. Og der kan man også finde frem til din e-mail og til at kontakte dig, hvis man har lyst til det. Ja. Tak for nu.